Så det første, jeg tænker, det er, wow, det var rigtige mennesker. Jeg hedder Birgit Stenbak Hansen, og jeg er borgmester i Frederikshavn Kommune. Jeg har valgt at fremhæve Michael Anchers vielsesring, fordi da jeg så den første gang, så blev den sådan på en eller anden måde et symbol for mig på, at Michael Ancher jo var et rigtigt menneske. Jeg synes, den her store kunstner, som var en del af den kunstnerkoloni af fantastiske malere, som næsten med al respekt og ydmyghed var helt guddommelige, jo på en eller anden måde ikke var sådan helt rigtige mennesker, fordi det var sådan noget stort. Og så pludselig så ser jeg den her vielsesring, hvor det sådan giver mig sådan et wake-up call af, jamen det er da et rigtigt menneske, der er gift og ægte mand, og sikkert havde de udfordringer, som vi andre har. Jeg har brugt det billede af ligesom næsten Elvis Presley, som var så helt fantastisk. Og hvis man så for eksempel noget af hans tøj i virkeligheden, så ville jeg tror, jeg have samme oplevelse af, et eller andet sted var han jo også et rigtigt menneske. Og det samme her med Michael Anchers vielsesring. Og nogen var her før os. De lavede nogle ting, formede vores samfund. Det vi kalder kultur er grundlag for det, vi er i dag. Vi er også med til at forme samfundet, vores meninger, vores malerier, vores skulpturer, vores bygninger, vores sprog. Alt muligt, som jo næsten er hverdagsliv, men som er med til om rigtig mange år at være kulturarv for andre. Så kulturarv er det, vi var, det vi er og det vi bliver, og så kan jeg næsten kun bruge det der udtryk, at det er det, der kitter os sammen som mennesker. Jeg har valgt at være med i udstillingen, fordi jeg var så privilegeret at blive spurgt, fordi at Skagens Museer er noget særligt, og jeg er jo stolt over som borgmester at have så fine museer, så fine værker, have været tiltrækningssted og stadig er for så fine og dygtige malere. Og derfor valgte jeg selvfølgelig at være med for både at anerkende det, at Skagen er noget særligt med lyset og alt det, der tiltrækker og stadig tiltrækker. Så selvfølgelig vil jeg rigtig gerne være med til at understøtte den her udstilling og pege på de værker, og jeg føler mig næsten privilegeret over det.